Yes, kun lad os 495, træk 1000. Nå, 21,6, det er så toppen der. Er deres nyeste. Nå, så er der 22,6 med en lille motor. Nej, 22,9. Hvis det passer det de skriver, og det kan være at de laver sådan en eko, laver sådan en økonomisk udgave. Yes, træk 1000. Yes, det kigger bare på det hele, kigger ikke på noget bestemt. 1,6 liters der. Jeg skal trække 1100 kilo, men ikke laste sådan specielt meget. Jeg skal op på 28.000, men det er også sådan lige for at komme fremad der. Det var meningen for, at jeg lige skulle kigge. Men så må jeg jo optage videre i eftermiddag, fordi jeg kan åbenbart ikke nå det. Jeg bare gør det i mit eget tempo her. Jeg gør ikke lige det her igen. Jeg har brugt 3 timer i går, nu har jeg brugt 2. Jeg har brugt 5 timer på det her nu. Det er jo fordi, de laver modellerne om. Jeg ved ikke, hvornår de laver modellerne om på elbilerne i hvilken år. Så det er derfor, selvom det er samme bil, jeg kigger på, jamen så er det jo en anden bil med ny model og sådan noget ting, som kan trække mere eller mindre. Det er derfor, jeg er nødt til 30 gange og gå ind og kigge på samme bil 30. Så der er en Mitsubishi Colt. Det var så mærkeligt, den kører så lav på literen. Har en 1,3 som kører 20 km på literen. Nej, jeg har en Mitsubishi Colt på min liste her, som Mitsubishi Colts 1,3 Elegance ClearTech Coolpack fra 2010. Så vi kan køre 20 km på literen og trække 1000. Men nu nærmer vi os de 30.000. Og der er ikke dukket nogen BMW'er 318 op eller 316. Nu der har vi en her. Det er lige nævnt her, der har vi den første BMW, men det er ikke til mere end 14,3. Den skal være over 14,3 km. Literen, hvis det skal være til det der 250 om måneden, så den er en endnu højere afgiftskategori. Skal være på den her 14,3 til 15. Det er ikke 250, men nu begynder de at komme. En BMW 316. Dem kan man også få i stationcar. Så de begynder altså at trække. De trækker 1250. Så begynder de altså at kunne trække både 14, 15, 1600 kilo. Og 1800 kilo for de store, men ikke lige den her. Det er også kun 1,6. Nej, det ved jeg ikke, hvad en BMW 320, en stationcar, hvor meget den kan trække. Man kan da i hvert fald trække den med 1200 kilo eller sådan noget. Men nu begynder de at komme BMW'erne, der kan køre over de 14. Kommer fra 30.000.
Jeg har ikke set nogen Audi A4 eller A6'er, har ikke set nogen af dem endnu. Der har vi en Eco. 24,7. Suzuki Alto, en Eco udgave, men de kan ikke trække noget desværre. Så hvis den kunne trække 800 kg eller 700-800 kg, så den max påhæng 200. Og lastaven 320 kg, så det er ikke nogen campingtrækker i hvert fald. Så du kan ikke tage afsted fire voksne. Du kan ikke fire voksne med bagage, den kun kan laste træk sådan i overlæse. Det kan du dog nok to voksne med bagage. Det er en bil til to voksne med bagage. To voksne og et barn. Så de her siger, at jeg kender så meget. Der har vi en Mensanten, en Mercedes mere her. Det var sådan A160, så jeg hurtigt. Der var en Mercedes A170 med 1,7 liter. Den har jeg skrevet på. Mercedes A170. Den er på her. Den er til 250. Mercedes A170 kan trække 1300 kg, der er 1,7 liters motor, 15,2. Det er så 16,1, den ryger faktisk endnu billigere, det skal vi da lige have med, du kan på mange træk, den kan laste 630 og trække 1300 kg. Men den her kører endnu længere, det er, en A, det er heller ikke en A170, det er en A150, den skal så på min anden liste til 200 måneder. Det skal på min liste her til 15.4 til 16.6. Lad os se, hvis den kan trække også, kan den nok ikke. Jo, den kan faktisk prøve se her. 1300 kilo og laste over 600 kilo. Den skal altså på lidt til 200 måneder. Det er den, der kan trække mest i den her kategori nu. Den skal vi lige have på der. Men det er selvfølgelig ikke en stationcar, og den ser meget lille ud, men den er så meget bred og kort. Men den kan altså trække en rigtig stor campingvogn på 1200 kilo. Den kan altså noget, som de andre ikke kan. At den kan trække en rigtig stor campingvogn. 1200 kilo. Jeg kan trække et helt sommerhus på 1200 kilo. Nej, det er samme bredt der. Den er næsten 1,80 meter bred og 3,88 meter, så den er rigtig bred, men ikke særlig lang. Det er sådan en bred og sådan en høj. Yes, den vil jeg lige få skrevet på her. Simpelthen fordi den kan trække rigtig meget. Mercedes A160 1,5 liters. Og den er også en A170, så det kan jeg så næsten regne ud. Det er fordi, det er en 1,7 liters, det kan jeg godt regne ud. A150 står for en 1,5 liters. Og hvis det var A180, så var der så en 1,8 liters, det har jeg ikke set endnu. Classic 5-dørs. Nej, det er jo Mercedes, det er en tysk bil, en tysk kvalitetsbil. Mercedes 2006. Det går man nok ikke. Man går ikke galt i byen, helt galt i byen at købe sådan en der. Det er ikke sådan en, der bare sådan lige bryder sammen, som er den gammel japansk. Den kan laste
615. Men for et fokus kan jeg så laste 625. Og påhæng. Men den trækker altså 100 kg mere end for fokus. Det vil sige, at den kan altså trække en campingvogn på 1200 kg. Lad bare få det hele med bredde. Bredde 176. Nej, den holder måske så også bedre i prisen end Mercedes. Der er Mercedes. Holder måske mere i pris, man køber Mitsubishi Colt eller et andet mærke, navn man ikke kan udtage. Der er Mercedes, alle kælder og Mercedes, den holder måske nok pris, der kan trække rigtig meget den her. Der er Mercedes, ja. Yes, så kan vi selvfølgelig også bare søge mærke Mercedes. Model A, jeg ved ikke hvad de hedder, A... Der er mange forskellige, de hedder A170 og A50. Det ved jeg ikke hvad, jo, A140, A-klasse, Mercedes A-klasse. Den kender ikke den klasse, lad os prøve det, det er så... Hold op, det var ikke mange penge. Sigtet er så også uden op, det er så A170, det er den her, med 1,7 liters. Det er den her, jeg har kigget på. Men at de kan trække det samme, altså de kan trække 1300 og last 630. Hvis jeg fik skrevet det på, det er 630 og 1300 kilo. Nu har jeg kigget på dem som nu, og så har vi en A100, det er den jeg lige har kigget på nu. Selvom der er kun 1,5 liters motor, så kan den stadig laste, den laster så lige 15 kilo mindre. Trækker det samme. 16,1, men den kunne jeg så en klasse billigere afgift, 16,1 den her. Men altså, som campingtrækker er det nok bedre med en 1,7 liters motor end 1,5. 15,2, lad os bare kigge. Så er den op på 16,7. Så der er også en 1,6 liters. Her så er jeg op på 85.000. Yes, hvad kan den? Den kan så kun trække 1000 kilo lige pludselig. Så er der en Mercedes A180. Nej, så er det jo lige meget op på 140.000. Den kan jo laste rigtig meget, 665, træk 1200S. Så er der også en A, det må så være en 2 liters motor, så kan jeg så sikkert trække endnu mere. Yes, 1400 kilo. Yes, nu er vi deroppe, så det er jo lige af 260. Ja, det er deroppe, hvor det er mega mange penge. Træk 1500 kilo og last. Det er sådan en lille luksus campingtræk, den koster så også 250.000 kroner. Det er jo lige det.
Ja, så kører den bare deroppe af det prisen, der er jo lige til 300.000 nu. Lad os springe til side 5, så er vi på 400.000. 220 AMG. Kan jo nok trække rimelig meget. Jeg skal trække 1800 kilo, men det er ligegyldigt, for det er så, så mange penge, så skal jeg jo være en YouTube-verdensstjerne for at få råd til sne. Yes. 2 liters AMG. Det bruger man nok lige som camping. Jeg kan godt trække en stor campingvogn der. Så kan køre 300 km/t med en campingvogn. Yes, og det er jo ligegyldigt, men det kunne godt være noget af de der små. Der kan trække 1300 kilo, så Chevrolet Aveon kører så 19,6, det er rigtig langt på liter. Den kører næsten 20. 850, last 500. Men nu er vi oppe på 30.000 kroner. Yes, skal lige have tørre saftevand her. Honda Jazz der. Ikke kommer, nu har vi kigget, lige kigget på dem jo. Du trækker tons og laste 600 kilo. Men for de her 30.000 og op efter begynder de der BMW'er nok at dukke op stille og roligt, der har vi en Ford Focus 15,1. Altså stadig kørt over 200.000, har kørt rigtig langt, 200.000 km. Men der står jo nærmest som en ny bil, det gør den. Det ligner jo nærmest en ny bil, det er jo imponerende at de kan stå så pænt. Når de har kørt så langt, så den kan altså laste 650 kilo og trække 1200. 30.200.000 kilometer. Jeg har jo kigget 50 gange på mange af de her, men jeg kigger bare sådan lidt Mitsubishi Lancer, kigger sådan lige en, der sådan stikker lidt ud, som jeg ikke sådan lige kan huske. Jeg kan trække 1200 kilo. Ligesom virker, det er sådan en lille pent, de kan ikke trække noget, og de kan ikke rigtig laste noget.
540 kan den laste, så den laster så pænt meget.